citat af Rune Lykkeberg, som under overskriften Folkebibliotekerne er Danmarks bedste forsamlingshus, siger: Bibliotekerne er enestående steder i velfærdsstaten. De kan noget, som ingen andre institutioner har været i stand til. De gør folk klogere, uden at nogen føler sig dumme. De tilbyder bøger og dannelse, uden at nogen skal til eksamen. Og så er det et af de få offentlige steder, hvor alle har adgang, og ingen skal betale. Det er en meget god sammenfatning af det, som vi er samlet om her, og som gør, at bibliotekerne er et vigtigt og blivende billede i det danske kulturlandskab. De er på alle måder demokratiske, de er gratis, og mange af tilbudene er med til at ruste os til at fungere som demokratiske borgere og udvikle os som mennesker, både personligt og i fællesskab med andre. Bibliotekerne udvikler sig. Det skal jeg love for. Jeg nåede lige at se lidt af det derude i det store udstillingsrum. Og jeg har også været i Varde og uddelt formidlingsprisen på grund af alle de spændende ting, der foregår der på biblioteket. Jeg har bare én betingelse for det hele, nemlig at hvad man end gør på et bibliotek, så er det et meget vigtigt formål med det, at lokke borgerne ind i bøgernes verden. Det er det, som bibliotekerne er til for. Og det kræver jo kreativitet og nytænkning og lokke et moderne menneske ind i bøgernes verden. Læsning og bøger åbner nye verdener. Fortællinger skaber billeder og følelser, hvad enten det nu er fysiske bøger, lydbøger eller e-bøger. Børnene får et større ordforråd og får vagt lysten til selv at kunne læse og skrive. Men vi ved jo, at der skal meget læsning til, før man bliver en god læser. Skolen gør det ikke alene. Det meste af det, børnene kan, det har de faktisk lært uden for skoletiden. Og der er det, at læsningen gerne også skulle fylde. At kunne læse er afgørende, uanset hvad for en uddannelse man vil have. Det er også afgørende, hvis man vil have folk på bordet og være en aktiv samfundsborger og få et godt liv. Jeg har haft den skæbne at være barn af grundtvigske højskolefolk. Og det førte til, at jeg i 4-5 år ikke gik i skole, men blev hjemmeundervist. Og der var der kun ét fag, og det var læsning og så en lille bitte smule skrivning. Og så kom jeg i slutningen af 6. klasse i kommuneskolen og var totalt bagud i alle de andre fag. Og så gik der en måned, så havde jeg fuldstændig glemt, at jeg ikke kunne de andre fag. Sagen er jo, jeg mener, jeg på min krop har oplevet, at læsning er alle fags moder. Og det må de andre lærergrupper så finde sig i. Der er nogen, der er vigtigere end andre. Dem, der lærer børn at læse, det er det vigtigste af alt. Fordi så er vejen banen til alt det andet. Det er ikke tilstrækkeligt, men det er en nødvendig forudsætning. Derfor er det så stor en glæde at se, hvordan bibliotekerne udvikler sig og gør alt for at fremme læsning og læse lyst. Det er dejligt at besøge skoler, hvor man i en halv time, en dag om ugen, ser alle ligge og læse og flyde på gulvet og i vindueskarmen og alle steder, og der er dejligt stille. Bibliotekerne når med deres særlige tiltag også ud på skoler og arbejdspladser, og ja, ind i førerhuset til lastbilchaufføren. Og hvis der er nogen, der kan lytte, så er det dem, der kører. Det kender jeg fra mig selv. Biblioteker tilbyder sprogkufferter og højtlæsning. Børnehavebiblioteker tilbyder højtlæsning. Nogle biblioteker inviterer sågar børn og deres forældre til at komme og få godnatlæsning.
Og der er også mange, der lægger stor energi i at planlægge og afvikle litteraturfestivaler og større litteraturbegivenheder. Og det kan man jo snakke med om her i Horsens, hvor biblioteket i en årrække har stået bag den velkendte krimimesse, som trækker mange besøgende og er med til at gøre byen kendt. Den belastning, som det på en vis måde har været for Horsens at være byen med statsfængsel, det er nu vendt til et kæmpe aktiv. Og det var vidunderligt at være med til åbningen af krimimessen. Der mindes jeg så et tidligere ministerbesøg i Horsens statsfængsel. Tidligere justitsminister Helga Petersen, som skulle være folkelig, og som så spurgte en af fangerne, hvad han syntes om kosten. Og så svarede han på klingende fynsk: "Det vil jeg sige dem, fru minister. Hvis ikke man kan lide kosten her, så har man slet ikke fortjent at være her." Folkeskolereformens tiltag omkring åben skole, det ses ikke altid som en gave til bibliotekerne og alt det, der foregår ude for skoletiden, men det bør ses som en gave til bibliotekerne. Det kan godt være, at der er færre børn, som hænger ud på biblioteket allerede fra tidligt på eftermiddagen, men til gengæld så giver åben skole jo altså en adgang til at nå skolebørnene allerede, når de er friske midt på dagen. Med udgangspunkt i læringsmålene for de enkelte fag og klassetrin, så er der mulighed for at skabe nogle kreative læringsforløb i et samarbejde mellem skolerne og bibliotekerne. Og igen, selve dette, at flere børn lokkes ind på biblioteket, det er en værdi i sig selv. Mange forsøg er i gang, og de første erfaringer er samlet ind og kan deles med andre. Og når der nu skal udvælges det bibliotek, som skal have en pris, så var det da måske en idé at sætte fokus på, hvem har fået mest ud af den der skolereform. For der er mange problemer med den, men der er altså også nogle ting, der kan bruges. Så har vi jo de elektroniske medier, som på en gang åbner muligheder og skaber problemer. Det traditionelle bibliotek er udfordret. Alt synes i opbrud. Er bøgerne og de kyndige bibliotekarer, er de virkelig på vej ud? Nej, det er de ikke, men det er et andet. Det er et andet hverdagsliv, de skal virke i. Meget tyder på, at de fysiske bøger kommer til at dele opmærksomhed med e-bøger og med lydbøger. Men her er det, vi hele tiden skal huske. Det vigtigste er jo, at fortællingerne kommer ud til borgerne. Det er fortællingerne og ikke formatet, som er afgørende. Og vi skal ikke være så bange. Gode fortællinger har overlevet både tegneserier og popkultur og meget andet. Jeg elsker historien om udvalget under Kulturministeriet med en kontorchef, Vagn Jensen, som formand. Det var et stort udvalg, og panderynkerne var voldsomme, fordi nu skulle man altså forberede landet på den syndflod, der kommer fra amerikanske tegneserier og popkultur og billige film og alt det der sukkerstads, som gør, at indsæt af kvalitet vil kunne klare sig. Det sad de kunne hjælpe med, de fjolser og drøftede indgående i Vagn Jensen-udvalget. Og Johan Fjord Jensen skrev Homo Manipulatus om det samme. Det var da Radio Mercur begyndte at sætte reklamemusik ud fra Øresund. Nu styrter verden sammen. Menneskenaturen har en tendens til at overleve. Og så er det jo sjovt at tænke på, at allerede da trykkekunsten blev opfundet i 1400-tallet, der troede man jo, at nu ville alt gå i fordærv, og ikke mindst kristendommen og så videre. Hvad kunne der ikke ske, når folk kunne læse så meget?
Og så på Holbergs tid, så lavede man censur for, at det ikke skulle blive for galt. Men hans lange bog, Niels Klim, på 400 sider på latin, den var ikke underkastet latin. Censur. Det kunne få lov at passere. Alle de der bekymringer, de har heldigvis vist sig overflødige. Og i dag er vi fri fra censur, og vi tør møde virkeligheden, og vi tør lade børnene møde virkeligheden med de nye muligheder, der er. Og alt det nye kan bruges til det dårlige, men det kan heldigvis også bruges til det gode. Vi er nødt til at diskutere modeller for bibliotekernes udlån af e-bøger. Vi er nødt til at finde en model, som både forfattere, forlag og biblioteker kan leve med. Det er ikke så nemt, men der gøres jo hele tiden erfaringer, både her i landet og i udlandet, og nogle af dem er faktisk ret så opmuntrende. I øjeblikket er de fleste store forlag ikke med i e-reolen. Og det skulle man så tro ført til, at der så blev færre udlån af e-bøger, men udlånsstatistikken viser faktisk det modsatte, at på trods af, at de fleste store forlag ikke er med, så er der faktisk ikke noget fald i udlånet af e-bøger. Og det er jo glædeligt, når man har som mål, at indholdet i bøgerne skal ud til så mange som muligt. Forhåbentlig kommer alle forlag med, og det er altså parterne selv, der må finde frem til løsninger, som de kan leve med. Jeg ved godt, der er nogen, også i Folketinget, som mener, at jeg skal sætte mig for enden af et bord og samle parterne. Men selvom jeg er kirkeminister, så har jeg altså ikke guddommelige evner. Og det er jo også forskellige interesser, der brydes. Så det vil jeg altid helst ikke. I hvert fald ikke, hvis alle parterne kommer og beder mig om det. Det ser forløbig ud til, at den fysiske bog plus e-bogen plus lydbogen tilsammen har givet os flere læsere. Vi skal fortsætte med at formidle både bogen, litteraturen og fortællingen i bred forstand. Og formidlingen, den skal vi støtte. Og som min forgænger, så har jeg igen i år valgt at støtte arbejdet gennem formidlingsprisen, som går til det bibliotek, der bedst har formået at udvikle og formidle bibliotekernes tilbud. Jeg glæder mig til at se de gode forslag. Jeg kan forstå, at der er 19, ligesom sidste år, og overrække prisen til Varda. Jeg håber også, at bibliotekerne vil have lyst til at sætte fokus på indholdet i den Danmarkskanon, som jeg har taget initiativ til. Projektet er kommet godt i gang. Der er rigtig mange, der gerne vil lege med. Det handler om, hvilke vaner, traditioner, tankesæt, bevægelser og værdier, som har formet os i Danmark og har betydning også i dag og i fremtiden. At højskolekulturen som politikens læsere kårede til at være det vigtigste? Eller er det tillidskulturen, som gør, at vi er det mindst korrupte samfund i verden? Eller er det kvindebevægelsen, som jo også er helt afgørende for f.eks. de danske films succes? For hvad er det, der fascinerer ved danske film? Ja, det er professionalismen, realismen, og så siger alle, som jeg taler med senest, en fransk kulturchef i Bordeaux. Det er kvindernes rolle i de danske tv-serier, som er så fascinerende, set med udenlandske øjne. Nogen vil sige, at alt det der, det kender vi jo til hudløshed. Så hvorfor skal vi tvære så meget rundt det? Men svaret er, for det første, det er en rigtig god diskussion værd. Og for det andet, at vi har altså brug for større kulturel tydelighed. Det kan godt være, at dem i vores alder slet ikke har brug for det. Men de, der vokser op her, og ikke mindst de, der kommer hertil, de oplever en stor kulturel utydelighed.
Fordi alting er så indforstået i Danmark, og det behøver vi da ikke snakke om, og det kan de jo selv finde ud af. Nej, det kan de nemlig ikke selv finde ud af. Det var derfor, vi fik en litteraturkanon, som dansklærerne gerne vil holde fast i. Det var derfor, vi fik en historiekanon under en kæmpe diskussion, en herlig diskussion. Jeg har ikke hørt nogen sige, at den er overflødig, de der 29 punkter i Danmarks og verdenshistorien, som alle børn skal forbi i skoletiden. Det er en rigtig god idé. Det skaber tydelighed og giver også et fælles kendskab, så man også kan tale med hinanden om det. Det er jo ikke nok, at vi har sange, vi godt kan lide at synge. Hvis vi ikke har nogen, vi alle sammen synger, så har vi jo ikke nogen fælles kultur på det punkt. Så tydeligheden over for dem, der vokser op her, og de, der kommer hertil, den har vi brug for at styrke. Så en Danmarkskanon, det er et dannelsesprojekt, som skal skabe debat og bevidsthed om vores fælles værdier, og hvor de kommer fra, og hvorfor de er vigtige. Ikke fordi vi eller værdierne, ikke fordi vi er bedre end andre her i Danmark, men fordi vi skal kende os selv og vores forudsætninger. Så er der to grøfter, vi ikke skal falde i. Vi skal ikke falde i den grøft at tro, at en Danmarkskanon er noget isoleret dansk. Alt, hvad vi kender og elsker i Danmark, som noget af det vigtigste i dansk kultur, det er alt sammen blevet til i levende vekselvirkning med udenlandske påvirkninger. Ikke mindst sydfra, fra Tyskland, hvorfra jo ikke bare kristendommen og reformationen kom, men også romantikken og kulturradikalismen og socialdemokratiet og juletræet og nævnt, hvad der er kommet sydfra. Det er rigtig mange ting, der er kommet sydfra. Meget mere end fra den angelsaksiske kultur. Vi må heller ikke falde i den grøft, hvor det danske ses som noget, der er bedre end andre landes kultur. Kvaliteten i det er jo ikke, at det er bedre. Kvaliteten i det er, at det er det, der definerer vores kultur. En kanon må aldrig blive ekskluderende, fordi så forvitrer den og sander til i selvstændighed. Så en kultur kan ikke trives i et drivhus, der skal luft og ilt til udefra, og den skal til stadighed udfordres, og den skal være inkluderende og ikke ekskluderende. Den gamle forfatter, som også var lærer på Asgaard Højskole, Jørgen Bugdal, han holdt sine store foredrag, hvor han tegnede den nye Lillebæltsbro, eller rettere sagt, den gamle Lillebæltsbro på tavlen. Og pillerne, det var de nationale kulturer. Broen, det var det fælles, det universelle. Og det er et rigtig godt billede på, at vejen til det universelle, vejen til det almene, det går gennem det lokale, gennem det folkelige, gennem det, som man har indåndet, der hvor man er vokset op. Jeg nævnte i forbifarten de nye medborgere, og det forhold, at biblioteket jo også kan tænkes ind i det kommunale integrationsprogram, og jeg nåede lige at besøge en stand, hvor det var ideen. Og det kan være rigtig, rigtig godt, især når man som det pågældende sted, der udstillede, havde 7 år til at være med i arbejde. Mange biblioteker arbejder allerede i dag med at fremme interessen på bøger og læsning, sammen med de boligsociale indsatser i udsatte boligområder, hvor der ofte ikke er så mange, der kender vejen til biblioteket. Også der er det vigtigt, at vi er tydelige om danske kulturelle normer, og ikke er bange for at vise, hvem vi er og hvad vi forventer af medborgere i Danmark. Jeg ved, at biblioteket allerede gør en stor indsats for at give vores tilflyttere mulighed for at blive en aktiv og levende del af det danske samfund. Og det er rigtig, rigtig vigtigt.
Ideen med mit denne akad, det var på den ene side at beskrive de ubestridelige udfordringer, vi står overfor, den teknologiske udvikling, som gør, at den fysiske bog bliver udfordret, bibliotekaren bliver udfordret. Her er det bare, at vi hele tiden skal holde fokus på, hvad det er der af bogens formål, bibliotekarens formål, bibliotekets formål. Det er, at fortællinger kommer ind i hovedet på folk. Men der skal også være nogen til at fortælle borgerne, hvor de gode historier er. Og jeg mødte et ældre ægtepar på gaden, som vi havde hørt min egen sidste bog som lydbog. Jeg anede ikke, den var indtalt som lydbog. Men det var da hyggeligt, og nu havde de hørt, at nu var det stop for lydbøger, der var et eller andet, de var dybt bekymret over. Og det håber jeg ikke, fordi for det gamle ægtepar der, som havde lidt svært ved både at høre og se, kunne jeg se, så var det faktisk meget, meget vigtigt for dem at have den mulighed. Og da de så mig på gaden, så ville de da lige spørge. Nogle forlag er bekymrede, og især nogle forfattere, nogle af de store forfattere er bekymrede. Men altså forlaget Lindhardt og Ringhof, de er ikke bekymrede. Jeg har besøgt dem. De har visioner med, hvordan den udvikling, vi her står med, kan blive til gavn for danskernes møde med de fortællinger, der er nedfældet i bøgerne. Kultur, det er jo de fælles kulturelle erfaringer, som er nedfældet, ikke mindst i bøger af enhver art. Der ligger den fælles kultur. Den skal vi passe på, den skal ud til folk, både dem, der vokser op og dem, der kommer hertil. Det er en kæmpe opgave, det er svært, og der er udfordringer. Men bare roligt, der er ingen fare for, at der ikke bliver brug for folk, der kender til bøger og kan formidle dem. Bert Hovner har lovet at blive, og hvis der er nogen, der har spørgsmål, jeg synes jo, det er rigtig dejligt at have en kulturminister, som kommer og visionært fortæller om bibliotekets kerne som litteratur. Det vil det blive ved med at være. Men at vi samtidig som den dannende folkelige institution skal rumme en hel masse andre elementer og effekter, som vi kan have på samfundet. Altså det, som egentlig også er temaet på vores årsmøde, hvad er det nu for en effekt, Folkebiblioteket har, hvis man benytter det rigtigt? Hvis ikke der er nogen af jer, der stiller et spørgsmål, så bliver jeg jo nok nede med at snakke. Og I skal bare markere, så er der... Hvad med ordet? Så vil jeg stille et spørgsmål, fordi vi har nemlig en ting, som vi mener, at de her 450 forsamlingshuse, vi har, kan bidrage med til din idé om en Danmarks kender. Danmarks mest besøgte kulturinstitution, biblioteket. Vi vil jo gerne være med til at få folk til at bidrage med, hvad er det for nogle værdier, vi gerne vil have, der skal være i den her Danmarks kanon. Hvad er det egentlig? Kommer du ud på biblioteket og laver debat med folk, så vi kan møde dem? Jeg håber da inderligt, at der er nogle biblioteker, som vil stille sig til rådighed på den ene eller anden måde, både for debatter, men også for, at borgerne kunne komme med forslag. Hvad med en lille opslagstavle? Her er dine forslag til, hvad der skal på en Danmarkskanon. Jeg har fået så mange allerede, og også mange rigtig spændende forslag. Og læsekulturen er jo vigtig. Bogkulturen. Bog i bred forstand. Og det er jo også noget af det, vi spørger alle deltagerne om her. Hvordan ser de biblioteket, så debatarena kan bidrage til den Danmarkskanon, som vi skal have? Nu kan jeg se, at der faktisk er en, der vil stille et spørgsmål. Jeg kan i hvert fald se, at mikrofonen er ved at gå derned. Jeg kan lige fortælle, at processen vil jo ende med, at der bliver en borgerafstemning på nettet på slutningen af efteråret. Og der er jo intet i vejen for, at man kan
varme lidt op til det? Nej. Og fortælle borgerne, hvad det nu er, der skal stemmes om senest den 10. november, eller hvornår det bliver? Og startskuddet lyder en gang i maj, ja. Hvor der også vil være en webportal, der kan samle op på alle de forslag, som I skal være med til at få danskerne til at komme med. Der er et spørgsmål, der har sat ud til. Ja, det er et forslag. Det er jo sådan, at bibliotekerne har et fælles platform for litteratur, hvor rigtig mange borgere bidrager allerede, og 200.000 besøg per måned. Den platform, litteratursiden.dk, kunne bruges til at diskutere til forslag til den her Danmarkskanon. Nu fik Lise Vandborg fra Litteratursiden, som jeg kunne høre det var, ikke præsenteret sig. Ja, men det er to særlige ene tanke. Altså, det ville da være herligt, hvis det kunne lade sig gøre. Jo mere, jo bedre. Vi har rammerne i hvert fald, så det, vi stiller os rigtig gerne til rådighed og går i front. Og en vigtig del af det er selvfølgelig resultatet, men processen er måske næsten vigtigere end selve det, der kommer ud af det til sidst. Vi har tid til et spørgsmål mere. Mit navn er Kirsten Bols, og jeg er faglig næstformand i Danmarks Biblioteksforening og arbejder til hverdag i Aalborg. Og det var en fornøjelse at høre at holde en åbningstale på Rufrak forleden. Det er inspirerende og underholdende at høre, hvad du har at sige. Det jeg alligevel ikke kan lade være med at bruge lidt mere i, det er, hvad er det for en rolle, bibliotekerne har i Danmark? Litteraturen, de gode historier, ja, det er rasende vigtigt, og vi skal formidle dem, og vi skal øge vores formidling af dem. Men vi står jo på tre ben i folkebibliotekerne. Oplysning, uddannelse og kulturel aktivitet. Og heldigvis, så er der rigtig, rigtig mange borgere, der bruger vores biblioteker. Det falder faktisk ikke, det er anelse, og det er vi rigtig glade for. Men der er rigtig mange, der kommer ind på bibliotekerne. Og de skal spille spil, de skal være med til en lektiecafé, de skal måske have et hjælp til deres iPad, de skal lære et eller andet, og de skal måske mødes og snakke med nogle venner eller noget helt andet. Det kan godt være, at det gør til læsning. Det kan også godt være, at det ikke gør. Men er det ikke fuldstændig ok, at vi også bruger bibliotekerne til de her funktioner, hvor vi binder mennesker sammen, hvor vi giver måske også et ensomt menneske en mulighed for at komme ind og være i et fælles rum, som skaber et godt livsindhold, måske. Jo, hvis bare et vigtigt formål er at få folk hen i nærheden af de oplevelser, som læsning giver. Vi kender jo i undervisningssektoren den utrolige forskel, der er på at vokse op i et hjem med bøger og aviser, og så vokser op i et hjem uden bøger og aviser. Det gør en kolossal forskel. Og der er det jo velsignet, at der nu er flere børn, som oplever et sted med bøger, og dermed også forhåbentlig kommer forbi de oplevelser, som der er i bøgerne. Det er det, der var formålet, og jeg vil også for bibliotekernes egen skyld opfordre til, at man understreger det formål hele vejen igennem, så man ikke ender med at blive betragtet som bare et forsamlingshus eller et aktivitetscenter. Nej, formålet er meget vigtigere, og det tror jeg, man skal holde fast i. Nu er Danmarks Biblioteksforening en faglig og politisk forening, og det understreger vi nu ved, at vores politiske næstformand også har et spørgsmål, og det bliver det sidste. Hanne Gonska, du nævner selv, hvor vigtige lydbøgerne er for en frygtelig masse mennesker. Og jeg har tidligere bragt det op, også i det her sammenhæng, at vi har Nota Blindebiblioteket i Danmark, hvor forfatterne frit stiller deres litteratur til rådighed, det bliver indlæst, det bliver man ikke lovet for at efterfølgende låne ud. Vi har rigtig mange mennesker i Danmark, som er læsesvage. De er ikke egentlig dyslektikere, men de er læsesvage. Og der tænker jeg, hvor er det ærgerligt med alle de mange skønlitterære og faglitterære bøger, der er læst ind, måske og kun bliver nyt ganske få gange.
Kunne vi ikke på en eller anden måde få stillet dem til rådighed til alle de mange, som ikke har en egentlig diagnose, men som rigtig gerne vil have det på lydbog? Og jeg tænker jo også på de fagbøger, som meget, meget hurtigt bliver forældet. Sådan er det jo med fagbøger. Kunne det være noget for ministeren at blive faldet? Ja, og det er jo også vigtigt for lastvognschaufføren, som jeg nævnte, og for repræsentanten, der har som sit job at køre rundt og køre rundt og køre rundt. Og for øvrigt også alle de mennesker, der skal pendle langt fra hjem. Folk er jo samtidig gift med nogen, der har jobbet et helt andet sted, og så er der en, der skal køre langt. Og når jeg tænker på de oplevelser, jeg selv har fået, mens jeg har kørt langt, så kan jeg godt give dig ret i, at det, at man kan få god litteratur på lyd, det er helt, helt afgørende. Jeg glemmer ikke engang, hvor jeg skulle langt afsted, og så var der i radioen en oplæsning af Erik Mørk. Han oplæste H.C. Andersens Nattergale. Jeg var minister for et eller andet, og chaufføren kørte afsted, og så på et tidspunkt, så var vi ved at være der. Men historien var ikke færdig. Så kørte vi lige ind og holdt til siden, så vi kunne få historien færdig. Så kørte vi frem og kom en lille smule for sent. Men det var det hele værd. Altså, jeg ved godt, der er nogle begrænsninger, og det var jo også det, de ældre ægtepar, der stoppede mig, var ude for. Og hvis jeg kunne få lyst til, som minister at sætte mig for bordet for et eller andet, så skulle det være lige præcis det. Jeg vil helst ikke ind i den store strid mellem Gyldendal og Hanne Vibeke Holst og hvad de ellers, og Ip Mikael og så videre. Det bliver for svært. Men det andet der, det har nemlig også et socialt sigte. Tak, Bernhard. Jeg ved, at der er flere, der gerne vil stille dig spørgsmål. De må fange dig på vej ud. Tak skal du have. Men inden du går med, så kan jeg afsløre for jer, at Bertel Haarder har lovet at hjælpe os med endnu en ting. Danmarks Biblioteksforeningsfond har nemlig mulighed for at uddele en pris til en institution eller til enkeltpersoner, der har ydet en særlig bemærkelsesværdig indsats for dansk biblioteksvæsen, som det hedder i fundansen. Det er højtidligt. Til prismodtageren, der er skabt en figur af Kjeld Moseholm. Den bliver ikke uddelt hvert år, men en gang imellem, når nogen har fortjent det ganske særligt. Bestyrelsen har i år vedtaget at give prisen til Bertel Haarder. Det vil du fortælle. Ja. Jeg meddeler. Danmarks Biblioteksforeningens pris uddeles til institutioner eller enkeltpersoner, der ydede en særlig bemærkelsesværdig indsats for dansk biblioteksvæsen. Citat slut. Den gik sidste år, kan jeg forstå, til kulturministeren. Det gør den desværre ikke i år. Men i stedet så har jeg æren af at overrække prisen, og det er meget velfortjent, til DOC 1, altså til DOC'en, Aarhus Nye Bibliotek med mere, som jeg allerede har besøgt af skillige gange. Et imponerende sted. Og som Politikens arkitekturanmelder skrev, Aarhus' nye kæmpe bibliotek er velfærdsarkitekturens svar på Versailles-slottet i Paris. Yes! Det er også et sted, hvor der er plads til alle. Efter bare 10 måneder blev besøgende nummer 1 million budt velkommen. Efter 10 måneder, 1 million. Og så har Aarhus Kommune i øvrigt stadig 18 andre biblioteker. I Danmarks Biblioteksforenings fonds motivation lyder det, citat, i mange år har vi spændt fuldt processen fra idé til virkelighed, fra vision til politisk vedtagelse, og hele den lange proces med at skabe ejerskab blandt personale, politikere og ikke mindst borgerne i byen. I har formået at binde byen sammen med byens nye forsamlingshus. Og i vision for byggeriet stod der blandt andet, at dokken
skal være et fleksibelt og dynamisk fristed for alle, som ønsker viden, inspiration og personlig vækst. Et åbent og tilgængeligt læringsmiljø, der fremmer demokrati og fællesskab. Og det må man sige, det er til overflod lykkedes. Dokken er efter sigende Jyllands mest besøgte kulturinstitution i øjeblikket. Arkitekturen er noget for sig selv, giver plads til, at der kan foregå mange forskellige aktiviteter og er uendeligt åben over for den forbipasserende. Møder, kultur, underholdning og fordybelser, der er borgerservice også, indre og ydre legepladser, studiesale, café og læsesale med mere. Og så gemmer den naturligvis på masser af bøger og historier i bøgerne, heldigvis. For mig at se, at bøger og læsning omdrejningspunktet for bibliotekernes aktiviteter. Så tillykke med prisen, og tillykke til alle jer, der står bag og har fået det til at lykkes. Og allerstørst tillykke til borgerne, som har glæde af dokken. Og så kan I se, der kommer en rådmand. Noget med højden. Tak til kulturministeren Bertel Haarder, og tak til Danmarks Biblioteks Forening for den her hæderpris. Der er jo ingen tvivl om, at det er jo en vigtig og en god anerkendelse for Aarhus, som de også er blevet nævnt, så er det jo dogien er blevet ikke bare velbesøgt, men sådan en dag som nu her, så har vi jo faktisk en app, der viser, hvor mange besøgende der er i dogien. Vi sidder her 450 mennesker, sådan cirka. Jeg synes, det er rigtig flot, at vi kan, at Danmarks Biblioteksforening kan samle så mange mennesker. Men i de øjeblik her, der er der 950 gæster i dog 1. Så det der med, at vi har allerede under 9 måneder haft 1 million besøgende, det er ikke bare 1 million besøgende der, men det er folk, der kommer igen og igen, fordi de får mange fantastiske oplevelser. Jeg vil bare gerne nævne en af dem. Fordi der, dem er der jo rigtig mange af, og jeg også ligesom Bertel Haarder har været der mange gange. Jeg kom en gang gående ind på gangen der, så jeg jo en flok små børn sammen med deres pædagoger. Og i det, jeg kommer ind i dogien, så siger den ene, wow! Og så siger den anden, ej hvor er det bare godt, vi er kommet herinde. Og det fortæller jo bare lidt om, allerede når man kommer ind og får den der wow-oplevelse, og går derinde og får så mange fantastiske oplevelser i stedet, så er der jo et andet eksempel, den vil jeg gerne tillade mig lige at nævne. En medarbejder fortalte mig, at hun skulle i borgerservice og ordne noget, så kommer det ind i borgerservice, og i det, at de er skulle ordne det her, så går de jo rundt på biblioteket og får nogle forskellige oplevelser. Så er det drengen på 14 år, siger, mor, er det bare gratis? Det her kan man bare komme her hver dag. Det synes jeg bare er fantastisk. Det minder bare mig, det minder mig om, hvad Grundtvig har sagt. Er oplysningen for de lærte blot, og svaret er nej, det er for alle. Og der er jo ingen tvivl om, at bibliotekerne er hjørnestenen i folkeoplysningsarbejdet, og folkelig oplysning er en af hjørnestenene i demokratiet, og derfor skal man satse, og når man satser på biblioteker, så skal man satse højt. Mange tak for hæderprisen, som vi jo faktisk for anden gang modtager. Dem er vi jo rigtig glade og stolte af. Skat er kæmpe motorhold. Det
det her er jo en forening for politikere og embedsmænd. Og nu står der så en grå embedsmand, som har arbejdet med det her i 17 år. En af de rigtig gode oplevelser, det var dengang vi åbnede den 20. juni sidste år. Og der gik Knud Schultz, som er chef for biblioteket på Dokken, og jeg, og sagde til hinanden, nu bliver det aldrig bedre end i dag. Der var fyldt med mennesker, dronningen havde åbnet, og det var helt fantastisk. Men det gjorde det sgu. Det blev bedre. Det har været en fantastisk oplevelse at se, hvordan borgerne har taget det her hus til sig, og bruger det på måder, også måder, som vi ikke lige havde forestillet os fra starten, når de varmer spaghetti bolognese ind i spiserummet og tager med ud og sådan. Og det er helt okay. Det er blevet til et fantastisk folkeligt sted, og det er en enorm glæde, at den kollektive indsats fra politikere i Aarhus, som med stort mod har gået med på det her sted, og med borgere og med personale, at det lykkes at skabe et sted, som virkelig, virkelig er noget. Så jeg er utroligt glad for og stolt også af, at vi nu modtager den her pris. Tak. Det er fantastisk. Tillykke med det. Jeg har også været mange gange, og jeg har også fulgt det i alle 17 år, men jeg ved, der er rigtig mange, der har fulgt det i 17 år. Og jeg havde den forventning om, at der skal nok komme nogen og gå igennem og sige, ah, det virker ikke rigtigt, det der. Og så pege på, dem har jeg ikke mødt. Og det synes jeg for mig er et bevis på, at det i den grad er lykkedes, specielt når jeg møder alle de borgere, der er deroppe. Tak fordi I har gjort det, og tak til Bertel Haarder, fordi du vil hjælpe os. Du skal ud i vores kolonihave nu og snakke lidt om en danmarkskanon. Skal vi ikke give dem en hånd til?